Udgangspunktet er, at mennesket er et fornuftsvæsen, der kan tage vare for sig selv og selv styre ønsker og behov. De flittige skaber velstand og værdier og har ret til at høste den frugt, det giver. I denne model kan det siges, at Det tæller som tyveri, hvis staten opkræver høje skatter. den usynlige hånd vil sige, Udbud og efterspørgsel regulerer hinanden. Velstand leveres i form af dynamik. Der er ulighed på markedet, og alle forsøger at blive bedre. Velhavende med idéer skaber arbejdspladser. Staten skal være så lille som muligt, for ikke at hæmme private initiativer. Markedet fordeler velstanden. De flittige bliver belønnet, og de dovne klarer sig dårligt. Adam Smith udtænkte økonomien markedsøkonomi, som den liberale velfærdsmodel bygger på. Minimalstat, også kaldet natvægterstat, vil sige, at staten skal spille en så lille rolle som muligt. Det vil sige, at Staten skal sørge for politi, domstole og veje. Hvis staten bliver for stor, bliver det en sovepude for de fattige. Uarbejdsdygtige har krav på støtte, men kun hvis familien ikke har råd til at forsørge den uarbejdsdygtige. Man får et højt BNP per indbygger, men også stor ulighed. Modellen bliver kritiseret for ikke at have et økonomisk sikkerhedsnet. nogle mener derfor ikke, at dette er en velfærdsmodel. Uligheden kan blive så stor, at folk ikke længere føler sig som en del af et nationalt fællesskab, men i stedet laver sit eget fællesskab i subkulturer. Med egne normer, Det er svært at bryde den sociale arv. da der ikke er tilskud til uddannelse. USA, New Zealand, England og Australien benytter alle den liberale velfærdsmodel.